Vi, familien, jeg og børnene, vi skulle altid med, vi skulle altid være sammen. Vi lavede en aftale som helt unge, formentlig allerede da vi blev gift, at vi ville være sammen. Og det var uanset om det blev her i Danmark, som officer bliver man jo flyttet fra det ene sted til det andet. Vi, familien, jeg og børnene, vi skulle altid med, vi skulle altid være sammen. Og det galt også, når vi skulle til udlandet, de forskellige steder. Det har været ufatteligt spændende det allermeste af tiden. En gang imellem har det været en lille smule grufuldt. Ja, man er jo nok lidt naiv og tænker, jamen lige i øjeblikket, der er der jo fred og ro og ingen fare, så det sker der nok ikke noget ved. Jeg kunne jo ikke bare tage afsted fra en på 6 og en på 5 og en på et halvt år. Så hvis jeg skulle med, så skulle vi jo alle sammen med. Det er klart. Han ringede ud på mit arbejde og fortalte, at han var blevet ringet op fra en eller anden instans, som jeg for længst har glemt, hvem det var. Og sagde, at han havde mulighed for at komme til Pakistan i Ungomab. Og det skulle være 1. maj. Og det var om 3 dage. Så sagde jeg, jamen det synes jeg, der lyder vældig, vældig spændende. Så det synes jeg, du skulle tage at gøre. Så havde jeg jo lidt småproblemer. For det første, så havde jeg jo et dejligt arbejde med 3 måneders opsigelse. Det måtte jeg jo så gøre. Og så tog jeg til Pakistan, til Islamabad, som dengang faktisk ikke var ret gammel. Det var noget med, det var vist 26 år gammel eller sådan noget. Men den lignede nærmest sådan en dansk ruinby, fordi man gjorde ikke noget, jeg ved ikke hvordan det er nu, men dengang man gjorde i hvert fald ikke noget ud af at holde tingene. Og der var meget snavset, for at sige det pænt. Så det var, som vi plejede at sige, very interesting. Jo, det gjorde man. Nu var vi var ikke så mange danskere. Der var, ud over os, så var der 2 kaptajner af reserven. Og lidt senere kom der en major. Men der var jo masser af andre nationer oppe på Makhaus, som vi kaldte det. Og vi gjorde det, vi ville lære dem alle sammen at kende. Så en gang om ugen, der havde vi gæster, og så skiftedes vi fra nation til nation. Tog dem hjem, og vi fik noget god mad. Og så spillede vi noget brætspil bagefter. Så vi rigtig kunne grine sammen. Vi kunne måske ikke forstå hinanden så godt, men vi kunne i hvert fald hygge os sammen. Så tiden den gik faktisk rigtig godt. Indimellem der skulle min mand så over på den anden side. Og det var sådan lidt problematisk, fordi de forsøgte jo at skyde den der FN-flyver ned, hvis de ellers kunne ramme den, men det fik de i hvert fald ikke gjort. Så ja, vi kom hjem i god behold.